Så fik jeg en lille pause. Vi skal slæbe de der om. Jeg gider ikke gøre, nu jeg har ikke fået den længere pause. Jeg har fået en pause på 10 minutter der. Så jeg synes, jeg skulle lukke det. Put varmepause. Så må gå de der kasser, jo nemmere gå kasserne igennem igen, når der er mindre antal kasser. Så skal jeg slippe de der 12 kasser ud. Godt slippe en enkelt en ud. Lige have varme på. Så de her to kom ud her, hvor de stod, og den der smed ud, det er sådan stor en. To i, der er i hvert fald 5-6 kilo, der er der mere. Skal lige have varme på. Skal også lige spise den her bolle her nu. Bare med smør på. Tag et glas cola, vi skal have en ny cola ind. Så godt gå i badet, ikke? Spise det der hummus skal spises, og alt det der brød. Damen kunne lige starte med at spise den her bolle her. Nej, når der bliver mindre og mindre kasser, så er det nemmere at kigge den igennem igen. Så der er stadig tryk over 100 kilo tegnesaft, så de der, de skal væk sådan på længere sigt. Skal de der tegnesæder væk. Det meste af dem. Hvad smider jeg så ikke tegnesæder fra 1950'erne eller 60'erne, smider jeg så ikke ned i skraldrum. Så noget kunne smide. Men jeg skal lige tid til. Jeg vil gerne lige have tid til at sidde og kigge på det. Det er ikke lige nu. Køb sådan en spritpen. Så lad os formode, det skal ud i 3 rækker. Den der skal være nederst. Så det er 3 rækker med noget ovenpå. Så vi kan starte på den der problem af, at jeg overgår ikke rigtigt, men det kan jeg jo blive nødt til at gøre. Så lad os lige gøre dem i omvendt rækkefølge. Ja, det er så række 4. Den hedder 4-1-4-1-4-2. Lad dem skimme det nummer der, så de kommer tilbage her. Det der, som er tøj på. Så de der 6 kasser med tøj der, det er bare, der står jo 3 her. Og 3 der, lad os give dem det nummer der, så den her 4-3-4-2 omvendt, fordi jeg er nødt til, jeg kan ikke
tage bund nu. Jeg skal tage dem omvendt ud. Så lad os lige starte med at gøre en af dem. Den her kasse er meget let, så det er sådan en, der står oppe i toppen et eller andet sted. Den kan vi putte op i toppen i række nummer 2, så der hedder 2,6 den her. Og du skriver lidt. Hvor du skriver 2,6. Lidt. Jeg kan ikke skrive noget, så gør det der, fordi jeg sidder helt akavet. Så må vi gøre den der. Så det er sådan en, der skal op i toppen af noget andet. Det er så, nej, det er noget, jo 2, det er så 4,2. Ej, troende ting. Jeg skal spare det op. Så en stor lang kasse. Det er det der med ting. Det kan du så 4,1. Og stadig, det er tæt og sådan noget. Så lad os lige starte med det, og så må vi tage en pause. Så kan vi starte med det. Så der er 4 på varme her. Der kom ikke varme på den. 4, så mangler den der. Den bliver så 3, 1, 3, 2, 3, 3.
på den måde, men lad os lige tage en pause. Og den der, den skal bare op i toppen af den, og noget må lige stå et eller andet sted. Det er sådan en ledning der, den skal op og stå et eller andet sted.